Hej. Den her bil, den skulle have lavet et ærkelsen eftersyn. Men nu har jeg været i gang med at lave det her eftersyn på den, så det går op for mig, at bilen den faktisk er løbet helt tør for kølemiddel. Og derfor har jeg lavet en trykprøvning af systemet, for der var ikke noget sporstof på den, som også kunne have hjulpet os til at finde det hul her. Men nu har jeg tryk på den, og jeg har snydt lidt, fordi jeg ved, hullet er hernede. Men nu skal vi prøve at se. Hvis vi har den herude foran, har vi noget, der hedder en kondenser, og nu sprøjter jeg noget sæbevand på den her. Kondenser. Og så vil I se lige om lidt, at det begynder at boble. Og det er meget ofte, at der er hul i kondenseren på anlæggene, når der er hul. Det er her. Så det, der mange gange sker, det er, at mekanikerne de fylder anlæggene op, og så sender de kunden ud igen, uden egentlig sådan lige at undersøge, hvor har vi problemet henne af. Men for det første er det ikke lovligt, og for det andet, så er det noget svineri at spilde kundernes penge på den måde. Så nu vil jeg ringe til ham her og spørge ham, om han skal have en anden kondenser på, og så kan vi lave hans eftersyn på aircondition-anlægget bagefter. Tak fordi I så med.